Ja, hvad er det lige klokken den er? Kan det passe klokken den er 16:44, og du børster tænder? Okay. Ja. Pas på. Favoritoplevelse. Her er klokken 6:55. Favoritoplevelse er hver morgen, når Alma har skulle få morgenmad klokken mellem 6 og 7. Fordi hvorfor, Bjørk? Hvor er det, du har sovet? Lige der. Alma skal mig lige der. Selle, hvad skal der ske i dag? Jamen, vi er på vej højt op over Dover til Dover Castle, som vi skal ud og se i dag. Eller op og se i dag. Og det kan åbenbart alt muligt. Ja, og det er vi meget spændt på. Det er både en middelalderborg og har spillet en rolle også under 2. verdenskrig. Så det er virkelig, historielærerne er helt op at flyve i dag. Hej Christian. Hej. Hvad laver du dernede? Lige ved at lave nogle små ting. Vi har sådan et display herovre, der giver os noget information, når vi sejler. Som har virket så fint, men lige pludselig virker det ikke mere. Og det er jo selvfølgelig sluttet til hernede, hvor der normalt her lige sidder en kasse, hvor at vi har alt vores gas i. Så den skulle vi jo lige have op først, for at vi kunne komme ind under her, og så skifte nogle stik. Men vi skiftede et T-stykke, og nu virker det bare. Så det var egentlig nemt nok, udover at der var meget, der skulle rykkes og pilles op, før vi kunne komme til. Vi er taget på tur i dag. Vi ligger faktisk i havn i Dover, men har modvind den retning vi skal, så vi har ligget der nogle dage, flere dage faktisk. Og så i dag, der synes vi ikke Dover havde nok at byde på, så der er vi taget på tur. Ja, på tur. Vi er taget på tur til Canterbury, og vi skal ind og se Canterbury Cathedral lige om lidt. En rigtig hyggelig by med masser af små gader og masser af butikker og caféer og alt sådan noget. Så vi har taget toget hertil og skal ind og se katedralen nu. Det er spændende. Op.
vej væk, den der. Sådan. Whoops. Vi er sejlet afsted i morges. Tidligt, klokken 7 eller sådan noget. Cirka. Nu er det hen på eftermiddagen, og vi har fået sat sejl og prøver at komme lidt afsted. Vi er sejlet fra Dover i England, og vi er på vej så langt vi kan komme langs Englands sydkyst. Så hvis vi bare sejrer, og det hele går som vi gerne vil have det, så tror vi, at vi bliver ved med at sejle i 2 døgn, indtil vi når hen til den der by, vi gerne vil være i. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvad hedder den by, vi gerne vil komme til? Falmouth. Falmouth. Og hvis det går dårligt, så sejler vi ind i havn et andet sted tidligere. Men vores plan er indtil videre at sejle i 2 døgn. Ja. Og England ligger lige derinde, så vi er ikke så langt væk fra kysten. Jamen, vi har tunet vores sejl. Det vil sige, lige nu sejler vi butterfly, og i stedet for at bare smide sejlen ud til hver side, når man sejler butterfly, så smider man forsejlet ud til den ene side, og storsejlet står til den anden. Og det kan godt være lidt svært at blive ved med at have i forhold til, hvor vindretningen kommer fra. Derfor så kan man gøre det lidt nemmere for at lade sejlene blive derude, altså sådan lidt støtte på. Og det kan man gøre ved spilerstedet. Så nu har vi kørt sådan vores tovværk gennem spilerstedet, så vi altså kan hive vores forsejl ud og ind igen, når det hele tiden, og mens det bliver i spilerstedet. Og derved så kan vi sådan lidt nemmere styre det, når det er derude, og så gør det fast. Og det er galt. Hvor meget galt i knobrænder? Arne er for derude. Ja, en lille knob. En lille knob for derude. Det er jo meget fint i det lange løb. Jamen, vi er i en lille hyggelig ankerbugt. Det er faktisk første gang, at vi lægger for Svej på vores tur. Så det er faktisk, der er gået en måned, og så skulle vi prøve at lægge for Svej for første gang. Og det gør vi, fordi at vi er sejlet til Sydengland, Falmouth, og det er simpelthen så dyrt at ligge i havn. Det koster 400-500 kroner for en enkelt nat. Så det er, vi tog en nat i havn, og så har vi rykket os herud. Og nu rykker vi ind til byen igen i løbet af i dag, og der skal vi begynde at gøre klar til, at vi skal krydse Biscayen her om nogle dage. Det bliver spændende. Yeah, we'll like to do that. That sounds great. Okay. What I'll do is, as soon as I've finished on this job here, I'll give you another call back, and we'll organise meeting you with the engine and getting it loaded up. We'll then bring it back to our workshop, get it done, and we'll get it back to you tonight. That sounds perfect. Is that alright? That sounds great. Jamen, halløj. Nu har Arne og jeg haft vores første sådan vagt i 3 timer.
Og vi har forladt England, og vi kan slet ikke se England mere, men har nu kurs mod Spanien. A Coruña, og faktisk sådan en time efter vi havde forladt kysten, så blev vi ringet op af nogle kære kammerater hjemmefra, der faktisk nævnte, at nu er Spanien officielt blevet et rødt land. Det vil sige, vi burde måske ikke tage dertil, hvis det i hvert fald var helt efter myndighedernes sådan vejledning. Men nu er vi på vej, og sådan er det. Vi har udfyldt alt det, vi skulle udfylde inden afgang. Og på sådan en tur mod Biscayen, mod Spanien, der sker der nogle ting, som man ikke helt oplever normalvis. Og det her sker sådan. Fordi som man kan se, så kan man ikke se noget. Og det er det, der er ret vildt med noget af det, vi har set i England. Faktisk har vi først i dag oplevet den her tog. Men for en halv time siden, der kunne Arne og jeg nemt passere et kæmpestort fragtskib på 180 meter. Og det så vi sådan cirka 25 minutter før. Det var i hvert fald der, vi sådan rigtig blev opmærksom på det. Heldigvis så har vi lagt det bag os, og det er der ikke længere. Nu har vi bare tog og lidt underlige vejrforhold. Men det arter sig måske. Vi har stabil modvind nogle timer endnu. Det vil sige forhåbentlig 4 timer, ikke meget mere. Og så vender vi den, og så har vi den lige i røven resten af vejen. 3 dage nu. 2 år, nok mere 70. Ja. Ej, for helvede, mand. Ej, det tør jeg ikke. Hvad sker der? Det er farligt. Ja. Den drejer selv. Eller hvad? Hvad er det for noget? Alma, kan du kigge hen på kameraet og vinke? Skal vi vinke til dem, der har set med? Så siger vi tak, fordi I så med. Messermøgen!